Vores problemstilling lyder, at vi skal redegøre for synspunkten i artiklen for Signe Smeds tekst, som hedder Ret til at leve usundt, og dermed medfølger der en argumentationsanalyse. Og Signe Smed, hun er adjunkt og forsker i biovidenskab inden for miljø- og naturressourcer, og hun mener, at det offentlige, dermed staten, griber for meget ind og ikke lader individet selv træffe sine egne beslutninger. Og det, der ligesom understøtter, det er for eksempel det her citat: hvis danskeren skal have en sundere livsstil, er det måske vejen frem at undgå tvang og i stedet sætte sin lid til en dannelses- og oplysningsbevægelse. Og hendes umiddelbare synspunkt på sagen er også, at det kan være svært at være modstridende for forebyggelse af sundhed, men derfor forholder hun sig stadig meget kritisk og stiller læseren og sig selv spørgsmål, om det sunde liv kan sættes lige med det gode liv. Og derfor kan man også opleve Signe Smed være meget subjektiv i hendes kommentarer, men stadig forholder hun sig meget professionelt til sagen. Hun prøver især at adskille det med at være regulær og det mere formynderi i forhold til samfundet. Og det har vi for eksempel på. Vi antager eksempelvis, at unge over 15 år er i stand til at forudsige konsekvenserne af deres kriminelle handlinger, hvorfor de kan straffes. Samtidig antager vi, at de ikke kan forudsige konsekvenserne af at ryge eller indtage alkohol, hvorfor vi forbyder dem at købe det. Altså her kan man se, at hun ligesom mener, at vi ligesom modsiger os selv, altså i forhold til samfundsmæssige sager, hvor det går politisk med kriminalitet, der er vi modne og fornuftige nok til at kunne tage vores egne beslutninger og ligesom at se, hvad der er rigtigt og forkert. Men når det kommer an på sundhedsmæssige skadelige ting som alkohol og rygning, så har vi svært ved at stole nok på os selv, at vi kan se forskel på, hvad der er rigtigt og forkert. Og det understreger hun ret meget i teksten også. Og hvis vi tager udgangspunkt i appelformerne, så gør Signe Smed også brug af logos, patos og ethos. Hendes kommentar og hendes udformning af kommentaren er baseret på menneskets selvstændighed og selvbevidsthed. Derfor er teksten mere liberalistisk, som hvis vi tænker politisk set. Og indirekte mener hun også, at mennesket måske er sin egen lykkesmed. Og det har vi også et citat, der ligesom understreger det lidt. For ikke at nævne den liberale tænketank CPUS, der angriber Forebyggelseskommissionen, kommissæren for at mangle en debat om rimeligheden, at staten påtager sig en fædrerolle over for dens borgere. Og hun argumenterer ligesom for CUPUS, som er et center for politisk studier, der ligesom har et udgangspunkt i at være meget liberal, og hvor de har nogle værdier i samfundet, som er, at det skal være velstående, frit og begrænset af statsmagten, hvilket stemmer meget overens med hendes synspunkter. Og her har vi også igen et citat, hvor hun ligesom stiller lidt spørgsmålstegn over, hvor er vores ansvar i forhold til sundhed. Eller hvad med den alkoholiserende, rygende førtidspensionist? Han må gerne stemme ved et folketingsvalg og træffe økonomiske beslutninger. Men han må ikke selv bestemme, hvorvidt hans liv er beriget eller fattigere af at ryge og drikke sig en øl på det nærliggende værtshus. Og her igen ansvaret for sundhed. Altså, man må godt stemme til folketingsvalg, man må godt tage politiske beslutninger, men man har ikke ret til at sige, om man må drikke eller ryge, og hvor meget man må gøre det. Og det igen stiller spørgsmålstegn til os modtagerne, der ligesom læser det her. Og så er der noget patos og logos, jeg gerne vil sætte lidt mere udgangspunkt i, snakke lidt mere om. I kommentaren bliver der talt meget til læseren, hvor læseren bliver omtalt som danskeren eller som vi. Og det skaber mere sympati for modtageren, og man føler sig skyldig i forhold til sagen, men prøver at føle lidt mere ansvar i forhold til, hvad hun mener. Og individet selv kan, altså hun sætter også vægt på, at individet selv ligesom godt kan tage beslutninger om det sunde liv, og dermed tage ansvaret for os selv. Og så har hun også et citat, der hedder, eller hvad med plejehjemsbeboeren, der har truffet beslutninger vedrørende sit liv i mange år, men nu skal spise fedtfattigt til hverdag, fordi vi synes, det vil højne hans livskvalitet, som også virkelig sætter tankerne i gang. Og så har vi det her logos selvfølgelig, hvor hun er meget informerende, hun bruger mange faglige udtryk og meget informerende, og hun skaber en forventning til samfundet og samfundets borgere, ligesom godt træffe sine egne beslutninger.
Og her har vi også et langt citat, hvor hun ligesom, jeg kan lige hurtigt nævne det, at hun har så mange procentvise tal. Sådan 84% af befolkningen ved, at de skal spise 600 gram frugt og grønt. Så hun sætter en forventning til modtageren, og at modtageren ligesom skal tage ansvaret. Yep. Og så har vi om argumentationsanalysen. Og hun påstår, eller hendes hovedpåstand er så, at generelt ved danskerne godt, hvad de skal gøre for at leve sundt. Som så står som noget af det første i kommentaren, hvor hun derefter har et belæg som en slags begrundelse for, hvad det er, hun siger. Til at støtte det, siger hun nemlig, at 84% af befolkningen ved, at de skal spise 600 gram frugt og grønt om dagen, mens 80% ved, at det er sundt at spise 200-300 gram fisk om ugen. Næsten 80% af befolkningen kender til Sundhedsstyrelsens anbefalede maksimum indtagelse af alkohol, og hele 60% ved, at det er usundt at drikke mere end 5 genstande ad gangen. Her begrunder hun så altså for sin påstand, og derved laver et argument. Men hun har derimod også nogle andre påstande igennem teksten. Hun har for eksempel til sidst, hvor hun påstår, at for mange sættes der lighedstegn mellem et godt liv og det at spise sundt og motionere rigeligt. Men her, til den her påstand, der har hun ikke noget belæg for det, hun siger. Derved bliver argumentet altså ikke særligt troværdigt. Og så har vi en anden tekst, Fedme er en sag for staten, som er skrevet af Marianne Harbo. Og som titlen siger, så tager hun udgangspunkt i, at fedme er et problem, som skal løses af staten, og derved ikke af individet. Hun mener, at samfundet skal lave en national handlingsplan, der skal tage sig af forebyggelse og behandling og forskning i begge dele. Og den her artikel, den er meget objektiv. Det er ikke ligesom Signe Smeds, som er en kommentar, hvor hun kommer med en subjektiv vinkel. Det er derimod, hvor hun inddrager en masse eksperter, som derfor også gør, at hun bygger meget på ethos af de 3 appelformer. Hun inddrager for eksempel Hue, Ole Lander Svendsen, Kim Lyngby og Yvonne. Hun taler derimod også en smule på logos, for eksempel i citatet her. I øjeblikket anslår forskerne, at mindst 350.000 danskere befinder sig i kategorien fed, mens langt flere, nemlig hvert 5. voksne kvinde og hver 3. voksne mand, der kaldes overvægtig. Og så har vi så en sammenligning af de 2 tekster, og man kan så sige, at de hver især har deres forskellige holdning. Marianne Harbo så mener, at samfundet skal tage ind over det her problem med fedme, hvor derimod Signe Smed mener, at det er op til individet selv at skabe et selvstændig løsning. Man kan også se det lidt på det samfundsmæssige, hvor Marianne Harbo, hun er meget mere lidt af en socialist, hvor derimod Signe Smed er en liberalist. Og det bygger så på, at liberalisten Signe Smed, hun mener, at det er op til individet selv at klare sig, og Marianne Harbo mener, at det er op til samfundet og det her i en helhed at skabe en løsning. Der er derimod også en sammenhæng i teksten. I begge tekster taler de meget om det her med, at individet de skal have en mulighed for at leve det sunde liv. Det vil altså sige med økonomisk briller på. Der skal være mulighed for, at de individer, som gerne vil leve det sunde liv, har råd til at købe de råvarer, der skal til for at leve det sunde liv. I idrætsdelen, der vil vi gerne fortælle lidt om, hvilke idrætsaktiviteter, der er gode, hvis man gerne vil tabe sig. Hovedårsagen til, at der er tale om en fedmeepidemi på verdensplan, det er, at vi generelt bevæger os for lidt, og vi spiser for usundt. Teknologien den er simpelthen kommet til, altså vi tager bilen i stedet for cyklen og elevatoren i stedet for trapperne. Og de daglige fysisk krævende gøremål klarer støvsuger, vaskemaskiner og tørretumbler. Vi har lavet en tabel over forbrænding af kalorier i timen ved almindelige hverdagsaktiviteter, altså et udtryk for, hvor mange kalorier man forbrænder på en time. Og som man kan se, så er gang op ad trapper en kalorieforbrænder, og det samme gælder for snerydning og cykling. Hvis denne forbrændingstabel sammenlignes med sportsaktiviteter, som ses nederst, så kan vi se, at det at spille badminton i en time, det er næsten det samme som at cykle i et roligt tempo i en time. Og det samme gælder for at vaske gulv og svømme i en time. For at sammenligne de forskellige arbejdstyper, altså hvis vi går tilbage til det, jeg sagde før,
som for eksempel landbrug og fiskeri, at det er mere fysisk krævende, så har vi også fået nogle oplysninger om det. Og som den tabel viser, så forbrænder man betydeligt mere af for eksempel at hugge og slæbe brænde end kontorarbejde. At hugge og slæbe brænde, det kan sammenlignes med løb i hurtigt tempo. Disse tabeller de er selvfølgelig ikke gældende for alle mennesker, men det varierer meget fra person til person, hvor meget man egentlig forbrænder. Så generelt er det en god idé at tænke motion ind i ens hverdag i form af cykler, trapper og rengøring. At løbetræning er bedst til vægttab. Løbetræning er en af de sportsgrene, man forbrænder mest energi af. Fordi ved løb så flytter man sin egen krop, og man betegner løb for den mest naturlige sportsgren. Fodbold indeholder en del løb, og man forbrænder mange kalorier af, som vi også kan se på tabellen. Zumba det trender meget fitnesscentre, og man forbrænder mange kalorier af, da kroppen hele tiden er i en rytmisk bevægelse. Det er meget hyppigt for kvinder at tage til Zumba. En anden ting er powerwalking. Powerwalking er en rask gang, og med den rette teknik og en god hastighed kan man forbrænde mange kalorier af. Der er mange fordele ved powerwalking. Altså man kan fx undgå skader, fordi risikoen er lav. Man forbedrer konditionen markant, og man træner flere muskler end ved almindelig gang, og man skåner sin led. Vil man tabe sig, så skal man ikke kun dyrke sport og idræt. Det er vigtigt, at den mad, man indtager, ikke er junk food. Mange tror, at man skal skære ned på kalorierne. Det skal man også. Men det handler ikke kun om, hvordan man træner kroppen, men mere om, hvad det er, man putter i munden, som er med til at forme kroppen. Løsningen til dette problem er, at man ikke skal spise processed food, altså fremstillede madvarer. Så en sund kost er i hvert fald vigtig for vægttab. Så skal vi diskutere de 2 standpunkter i artiklen Mere motion er nødvendigvis ikke bedre. Den her artikel er udgivet på videnskab.dk den 5. december 2013. I den her artikel udtrykker og diskuterer 2 eksperter deres holdninger og undersøgelser til henholdsvis 30 minutters og 60 minutters motion om dagen. Undersøgelsen, eller forskningen, den gik ud på, at en gruppe danske mænd blev delt ind i 3 grupper. Den første gruppe skulle træne 60 minutter dagligt, den anden gruppe 30 minutter dagligt, og den sidste gruppe, det var en kontrolgruppe, som slet ikke skulle ændre deres livsstil. Undervejs der blev deltagernes vægt, blodsukkerniveau og energiforbrænding målt. Og resultatet det blev, at de 2 grupper, der havde dyrket motion, de havde statistisk set tabt sig lige meget. Den her form for tilgang til kroppen hører til inden for naturvidenskaben, hvor kroppen måles og vejes. Det var det, den gjorde i det her forsøg, altså vægten, blodsukker og energiforbrænding. Undersøgelsen den er trykt i et videnskabeligt tidsskrift, Scandinavian Journal of Public Health. Vi skulle diskutere de 2 standpunkter i artiklen, som henholdsvis Anne-Sophie Gram, som er Ph.D.-studerende ved Institut for Biomedicin på Københavns Universitet, udtaler sig om, og Lars Bo Andersen, som professor for Institut for Idræt og Biomekanik på Syddansk Universitet, han udtaler sig om. Lars Bo Andersen han er også forsker i folkesundhed og forebyggelse af folkesygdomme. 2 standpunkter er der forskellige meninger fra eksperterne. I det første standpunkt udtales der af Anne-Sophie Gram, at 30 minutters motion skaber overskud og motivation i hverdagen frem for de 60 minutters motion. I det andet standpunkt nævner Lars Bo Andersen kort, at de 30 minutters motion er godt, men han siger også, at 60 minutters motion er bedst, når man er trænet. I denne diskussion kan der diskuteres, at flere eksperter og undersøgelser viser, at man mindst skal bevæge sig 30 minutter om dagen. Der anbefales 60 minutters aktivitet for trænede. Anne-Sophie Gram udtaler, når folk motionerer i mindre grad, så har de mere overskud til at være aktive resten af dagen. Det skaber et større vægttab på sigt. Undersøgelsen viste, at denne gruppe af mænd, der deltog i forsøget, havde mere overskud til f.eks. at tage trapper eller cykle på arbejdet. Anne-Sophie Gram udtaler også, hvor 60 minutters gruppen måske tog hjem og smed sig i sofaen, fordi de var trætte, så var den anden gruppe glad og fyldt med energi til resten af dagen. Men igen, som Lars Bo siger, at man kan tage de 60 minutter efter nogle måneder med de 30 minutters træning for ikke at belaste kroppen. Det synes vi er vigtigt at nævne, fordi i den hverdag, som de fleste lever i, er der ikke plads til 60 minutters træning, fordi man er så stresset nu om dagen. Så det, at forskningen viser, at halvdelen af den tid, det er lige så godt, det er vigtigt for nutidens familier. Denne holdning den bliver understøttet af Lars Bo Andersen. Han udtaler, det er klart, at når man tager nogle mennesker, der er helt utrænet, og sætter dem til at motionere 60 minutter, så vil det være ekstremt belastende for dem, og ikke ligefrem motivere dem til fysisk aktivitet senere på dagen. Men han mener også, at man sagtens efter et par måneders træning kan sætte tiden op til 60 minutter. De fleste artikler skrevet af eksperter på området anbefaler, at børn og unge dyrker 60 minutters motion om dagen, og at voksne kan nøjes med 30 minutters motion om dagen ved en moderat til høj intensitet.